Helt godt til min jødiske kanal. Mit navn er Dan Higgers Togkanal. Her har vi de nye nordjyske jernbaners tog af de nye lente nummer 13 til Aalborg. Og den havde 673 og 683, og det var de nye lente nummer 13 til Aalborg. Nå, mit navn var Dan Higgers Togkanal her fra Frederikshavn Station over 2018. Ellers så ses vi bare i næste video, og husk at give video like. Og du er velkommen til at subscribe. Mit navn var Dan Higgers Togkanal. Vi ses i næste video her fra Frederikshavn Station.